En dybt koncentreret bokser, der skal ud i en ny stor finale. Han har lige været det to gange mod Frank Olsen, der jo er blevet professionel. Først vandt Frank Olsen ved Copenhagen Boxcup. Siden fik Hassan Al endda flot revanche hos i Swedish Open, Swedish Boxcup. Og så røg Olsen over i Mogens Palles regi som professionel. Nu skal vi først have finale i let weltervægt. Og det er en gentagelse af tidligere års finaler. Jon Groth her fra Kelly i København mod Thomas Damgaard. Her er Damgaard, en af de fem VM-boksere. Han skal simpelthen have et eksamensbevis, der fører ham til Berlin. Kampleder Claus Jensen, tidligere topbokser fra Ringsted. Første omgang. Han træffer ind på Jon Groth. Men ikke så han blev rystet, bare mistede fodfæste. Jon Groth skal nok i højere grad holde Damgaard på afstand, udnytte sin fordel i rækkevidde. Men det er svært mod en mand som Damgaard. Fornagtigt som Eraslan har højt mønster på sine slidbaner. Hele tiden fremad forserende, presser og stresser modstanderen. Ja, der skal han fange ham godt. God træffer med venstre hånden ind i mellem paraderne på Groth. Godt arbejde med højre hånden fra Jon Erik Groth. Men samtidig får problemer, jeg tror han ramte med forkert med handsken på Groth. Og slut på første omgang, der går klart til Thomas Damgaard. Jon Groth har blivet på kæden i København i Rødjørgen er 28 år. Han har vokset 73 kampe. Sølv i Lænskemesterskabet i 92, guld i Hillerød Boxcup i 1994, Jon Groth blev kommet i København. Jon, hør lige her. I glimt var det rigtigt. Du må ikke tænke dig. Du skal blive ved med, du skal have mere gang i din fødder. Din boksning er uforbrugt, men det er fødderne, Jon. Du skal blive ved med at holde gang i fødderne, Jon.
og blive ved med at køre den taktik med de lange slagsmål. Han må ikke komme ind på dig. Er du med? Ja. Han bliver ved med at flytte dine forældre, jo. Ellers så er det ok, men han kommer til at gå og kommer ind og får ham. Og rundt, hvis han var bag den der hjørne. Han skal simpelthen have gang i fodarbejdet. Op med stikkerne og hold Damgaard væk. Ja, vi hørte også Thomas Damgaard sige, jeg har ondt i næsen og spurgte lidt blødt ud af den. En flot bokser i Ungrot. Bruger hænderne godt, står godt. Så skal han væk. Han skal flytte sig. Han må ikke blive stående ved tårnet. Ja, nøjagtigt den dybe træffer, vi så her fra Damgaard. Den mulighed udnytter han alt for sjældent. God mulighed for at gøre benene skrøbelige hos den længere Groth. Kom først med venstre hånden, Jon Groth. Og ud af de hjørner. Og venstre hånden godt ind fra Damgaard. Måske lidt uren. Det er en dyb træffer fra Damgaard, drønende ind i maven på Jon Groth. Det er op igen, men han er ikke meget for at kigge over i ringhjørnet. Men netop det dybe stød, som Groth har været meget åben for. Det er en meget koncentreret Damgaard, næsten på motorvej mod Berlin. Og Groth kommer åbenbart med kommentar til Thomas Damgaard. Venstre hånd godt ind for Damgaard. Han bliver godt inde på halvdistancen, så Groth ikke kan nå at få sin lange armestilling. Det er venstre hånden igen. Og slut på en anden omgang. Og fortsat. Klar føring hos samtlige dommere til Thomas Damgaard. Ja, den sidder godt. Lige i madkassen. Thomas Damgaard, klart foran, som sagt. Tredje og sidste omgang.
han slår lige dybt nok, samtidig med, at han holder kort. Det er en god højrehånd for Groth. Men fakta er, at Groth skal stoppe Damgaard. Det er venstre højre igen. Han skal holde sig i gang, Thomas Damgaard. Men det er en høj knæ, jeg skulle hænge sit tøj op på. Det er venstre hånd godt ind. Og så dybt, god variation. Det er koncentreret, det er kamp, men det er bestemt ikke kønt. Thomas Damgaard har indløst sin VM-billet. Han er dansk mester, men bestemt ikke i overbevisende stil. Groth holdt. Thomas Damgaard. Afstandsbedømmelsen, hvad skal man sige, at gå ind og tage tæte i forhold til sine evner. Han har fået lidt respekt for Jon Groth her, tror jeg. Han går ind og går for meget ensidigt, eller for ensidigt efter en afslutkampen før tid. Groth har momentvis virkelig gode detaljer. Thomas Damgaard, dansk mester. Endnu en gang var det også 91, og sidste år 94. Og altså nu, kan man sige, Berlin, here I come. Og Sjællands Amatør og Boksunions formand giver guld og pokal. Og vi skal lige en gang ned og høre om, undskyld, vi skal ned til Ehlers, hvor Jan Ehlers, vores stævnelæge, for at høre,